Jeg tror, det er meget godt, at han fik lavet den kinesfra. Jeg gik inden om. Lad os se en gang, når de kommer rundt her. Hvor er det stadigvæk, at ham, der holder føringen rundt i hen over de få punkter, de to svinger der. Ej, hvor er teknik altså afgørende, når de kører de her drenge her. Det kan godt være, at de kører stærkt. Man skal altså også kunne styre den cykel her rundt i svinget. Lad os se ned ad sidste lang tid her. Vi er stadigvæk alle sammen med på en forfaldkom. Team Aarhus Sportbike, så er det nummer 2. Det er lige at stå, og han fik det altså ikke på en af banen. Det ligger nummer 3 lige nu. Og så er det. Thank you.